Med en batteridrevet håndsymaskine lukker Ditte Tranberg en lille eksklusiv papirspose 1 kilo med linsemel af Falster linsemel. Melen males i hendes eget lille nyindrettede produktionslokale. Man kan få gulvmaling i alle farver. Så jeg har valgt, at jeg går på arbejde i solskin. I gule gulve. I dag er det altså linser fra Falster, hun gør klar til levering. Men hendes rejse ind i et liv med linser startede egentlig på Samsø, hvor hun samarbejdede med sin far om at dyrke de første danske linser til butikkerne. Jamen, der var andre, der dyrkede linser herhjemme, dengang vi begyndte med det. Det er jo super fedt at få lov til at arbejde sammen med sin far på den måde. Og jeg vil sige, at der er mange, der måske er blevet træt af mig og min far, fordi at vi snakkede rigtig, rigtig meget om linser på alle mulige tidspunkter. Det er jo vildt meget mad, der bliver, når du spiser direkte fra afgrøderne. Og der bliver vildt mange linsedeller af en hektar. Helt vildt mange. Velkommen til Ildsjælene, der i dag besøger Ditte Tranberg i hendes lille flerbenede produktionsvirksomhed Linser for livet. I produktionsrummet i den lille virksomhed i landsbyen Skader på Djursland er Ditte i gang med at male linser og andre bælgfrugter i hendes 3 små trækværne. Kernepunktet i produktionen. Det er tysk kvalitet. Det er tyskerne, der laver de her kværne, og det gør de rigtig, rigtig fint. Så det er små kværne med en top, hvor der har den her trakt, som man så putter for eksempel linserne ned i. Og så kan man simpelthen alt efter, hvor hårdt du har drejet toppen, så vil sige, jo tættere vil stenene komme på hinanden, og så jo finere mel kan du få. Så jeg kan også selv justere, om jeg vil have meget fint mel, eller have lidt grovere mel. Med ærterne, så kan jeg køre den helt op, så den bare sådan knækker ærten. Så kan jeg køre den igennem igen, hvor den så bliver granulat, og så til sidst som sådan fint mel. Så lidt ligesom en peberkværn? Ja, netop. Det er bare en elektrisk stor peberkværn, det her. Produktionsrummet er et renoveret staldlokale i en lille landejendom, Ditte købte for 3,5 år siden, der ligger inde i den lille landsby. Jeg havde måske troet, at jeg skulle bo sådan langt ud på landet, men det er så fedt egentlig at være inde i den her by, og med naboer, og lære hinanden at kende, og vi kan hjælpe hinanden. Så jeg er jo industridelen af den her lille Skader. De synes, det er ret sjovt, at nu har de fået et industriområde i Skader landsby. Der er jo ikke så meget landbrug her længere, men det er fedt at kan omdanne en gammel trelænget bondegård til at faktisk have et liv igen. Så den gamle stald, der er blevet til lager og produktion, lige nu står vi i det vi kalder det rå rum, fordi det er stadig helt råt, som gerne skulle blive et rum, hvor man laver workshops og arrangementer. Langs væggene på de gule gulve står der sække med forskellige tørrede bælgfrugter. Det her, det er en Ingridsært. Det er lige nu et samarbejde, jeg laver med Aurøerne i Nordjylland. Det her er en tipært. Det er også en gul ært. Det her, det er en hestebønne, en fuego-bønne. Den er ikke helt renset ren. Det her, det er et gammelt rullebord, jeg har fået fra et plejehjem, som jeg har shined op. Men så kan jeg køre hele rullebordet ud til porten, og så kan jeg lige blæse det hele rent med en kompressor. Og så er det klar igen. Så det er også det der med at gøre det nemt og praktisk. Jeg har en lille støvsuger her, som simpelthen sidder op imellem kværnene, som egentlig bare suger det støv, der er i luften. Så det er sådan, igen, et meget simpelt setup, men det virker. Skal vi gå ind på lageret? Ja, det kan vi godt. Også naborummet er nyrenoveret med solskinsgulve og er indrettet som lagerrum. Men det er 2 helt ens rum. På hylderne står der en stor variation af de varer, der sælges til kokke, køkkener og butikker. Og så har jeg så emballage, pap og poser og direkte til kunder via webshoppen. De, der har en lille driftig virksomhed, udelukkende baseret på bælgfrugter. Her er reolerne med de forskellige produkter. Vi har for eksempel her Fars Keks,
som er en 100% dansk økologisk knækbrødsblanding. Vi har Ditte Stelle-poserne, som er det her nemme måde at lave grøntsagssteller med linsemel på. Vi har Arnes linser, vi har Falster-linser, Ingrid-ærter, Tip-ærter, Tip-ærtermel. Jeg er uddannet i ernæring og sundhed med speciale i cateringled, som er drift af storkøkkener. Og da jeg blev færdiguddannet i 10, så fik jeg et job i en børnehavevuggestue som køkkenleder. Og det er Aarhus Kommune, og vi skulle omlægge til helst 100% økologi og komme på det her flotte 5-ugers økologikursus, hvor man lærer at bruge råvarerne rigtigt, så vi egentlig kan holde en rigtig fin økonomi samtidig. Og der kom bælgfrugterne jo rigtig fint ind, og jeg begyndte at arbejde med bælgfrugterne. Det var jo dengang de udenlandske bælgfrugter, og fik dem reintegreret rigtig, rigtig godt i vores mad i børnehuset. Og jeg fik endda overtalt min leder til, at jeg skulle have en kornkværn, så jeg også kunne lave mel og sammen med ungerne og så videre. Og så er der en pædagog inde i børnehaven, der er fra Tyrkiet, og så siger hun, du ved godt, i Tyrkiet, så putter vi altså linser i kværn, vi laver linsemel. Og så var der den her verden, der simpelthen åbnede sig for mig, og jeg var også lidt, nå, det gør jeg alligevel. Og så begyndte jeg at putte linser i den kværn der, og stod med det her, det var de røde linser dengang, det her fine lyserøde mel, og synes at det var jo helt fantastisk, og begyndte at lege med det, og begyndte faktisk at lave de her grøntsagssteller med linsemel, som er jo, det Ditte Stelle-posen er dens første udgave af. Og så var det ligesom begyndt at arbejde med min far omkring det her med at dyrke danske linser. For det var slet ikke meningen, da vi startede firmaet, at vi havde tænkt danske linser eller bælgfrugter generelt. Her kommer Samsø, og gården, der er Dittes barndomshjem ind i billedet. Og hendes far, landmand Jørgen Tranberg, der dengang havde et planteavlslandbrug på øen med 140 hektar, 23 var økologiske. Der er jo vildt mange små landbrug herovre. Der var jo 750, der havde køer i gamle dage, og 7 mejerier. Og nu er der så en mælkeproducent tilbage med 130 køer. I dag er han pensioneret, men ejer stadig nogle få hektar økojord, hvor der i dag dyrkes grøntsager. Her på østsiden af øen, der har vi den gode jord, men du kan jo se, vi har bakkeren her, og der på bakkeren, det er jo stiv ler, og så har du lavningen, som er humusjord, og det her, det er så mere sandet lige til den her side. Jeg havde nogle rigtig gode snak med min far om det her med, for han synes jo egentlig, det var spændende også, at jeg kunne egentlig omlægge økologien i køkkenet, egentlig uden at bruge flere penge, hvis man tænker, hvad for nogle råvarer vi bruger, og hvordan skaber vi mæthed med grønne proteiner osv. Og hans tanke var også hele tiden, så importerer vi soja fra Sydamerika, vi putter det i en gris, og vi sælger den til Kina. Synes han måske heller ikke var sådan helt holdbart. Men før vi springer til Samsø efter en snak om Sydamerika og Kina, skal vi en tur omkring Sverige. Han spurgte mig sådan, hvorfor dyrker man ikke linser i Danmark? Hun har importeret de der tyrkiske linser, og så begyndte vi at snakke om, at det kunne være sjovt at dyrke linser på Samsø. Og jeg havde egentlig tænkt, det gør vi ikke, fordi vi ikke har klima til, det er for koldt. Men så fandt jeg ud af, at det gjorde de i Skåne, som har et fint øklima. Og så siger min søde far, ved du hvad, find lige ud af, hvem det er, og så tager vi lige op og søger dem. Og så var vi i Sverige og se, at de dyrkede linser der, og de dyrkede dem sammen med havre, og det de gjorde i en del år. Så vi tog over og besøgte den her gut på nogen 30 med 250 hektar økologisk landbrug, der hed Gustav. Han var frisk, og han dyrkede linser, og havde eksperimenteret også med bønner og ærter og kikærter og alt muligt. Og så tænkte jeg, så kan vi da også på Samsø. Og der var selvfølgelig nogen, der sagde, også økokonsulenter, som sagde, at det kan aldrig gå, og det kan man og sådan noget. Men de er faktisk vildt nemme at dyrke. Man putter dem bare i jorden til smule, ligesom alt muligt andet, og så skal de have 100 dage, så er de klar til at blive høstet. Og det gik faktisk rigtig fint. Vi fik en stor bunke med linser og havre, og så havde vi ikke rigtig gennemtænkt processen, hvad vi så skulle gøre. Udbyttet var langt over forventning det første år, og de næste år fortsatte de eksperimenterne. Vi havde noget bøvl med at dele dem. Så tænkte vi næste år, så dyrker vi dem uden havre, og det gjorde vi så.
Men der groede de fuldstændig til i mælder, så der mælderen stod jo i 1,5 meters højde, så vi var nødt til at skovlægge dem, for du kan høste sådan nogle mælder. Ja. Men den sidste år, der knækkede vi koden. Fordi der så vi dem også med havre, og så kørte vi og høstede havren først, og løftede skærbordet op, sådan til vi beskadigede linserne. Og så fik vi havren for sig, og så bagefter så høstede vi linserne, og så kørte vi bare modsat vej. Erfaringerne fra Samsø lærte Ditte noget om bælgfrugternes vej fra jord til bord, blandt andet at danske landmænd sagtens kan producere mange af dem, hvis nogen vil betale for det. Det, der handler om, er, at landmænd de laver det, de kan sælge, og det, de bliver bedt om at sælge eller at producere. Så hvis vi spiser gris, så laver de gris. Så hvis der ikke er nogen, der går ud og sagt til en landmand, jeg kunne godt tænke mig, at du laver linser, så gør han det jo ikke. Han opfinder jo ikke den dybe tallerken på, hvad der skal være ude i supermarkedet, for det er heller ikke ham, der skal ud og sælge det til folk. Så det er jo min opgave. Så vi fandt jo ud af, jamen, det kan de egentlig sagtens. Linserne gror fint i Danmark. De har en kort dyrkningsperiode. De er ikke bange for lidt frost i foråret. Vi kan høste dem allerede i august. Og vi er jo også ved at blive skarpere på, hvor i landet er det bedst at dyrke linser, fordi der er jo stor forskel på det klima, vi har. Selvom Danmark er et lille land, så er der jo netop stor forskel på, om du er i Nordjylland, eller ude ved Vesterhavet, eller på Djursland eller på Bornholm. Så hvad for noget jord, hvad for noget klima passer bedst til hvad for nogle bælgfrugter, bliver vi jo mere og mere skarpe på. Så linserne gror fint i Danmark. Vi har rigtig godt klima til at dyrke ærter i alle mulige afskygninger, og hestebønner, og nu også lupin, som er den nye bælgfrugt. Bønner kommer ikke til at ske. Det er for koldt. De har for lang dyrkningsperiode. Jeg synes egentlig, der er 2 ting i, at jeg godt kunne tænke mig, at vi spiser flere danske økologiske varer, plantebaserede varer, der kommer direkte fra marken. For det første, så er der selvfølgelig klimadelen i, at vi ikke putter det i et dyr først for at spise det dyr, fordi det er en kæmpe lang proces, der kræver rigtig meget. Man kan sige, at på 1 hektar kan vi dyrke cirka 3 tons ærter, når de er kogt, er der cirka 6 tons mad. Det er meget mad. Så vi kan mætte rigtig, rigtig mange mennesker på egentlig forholdsvis lidt landareal. Derudover så spiser vi jo kun 10%. 10% af det mad, vi spiser, er dansk dyrket. Resten, det har vi importeret, og så eksporterer vi rigtig meget. Så jeg kunne egentlig godt tænke mig, at vi spiste mere fra vores eget land. Så det er jo også bare spændende, hvad kan vi reelt dyrke, som vi kan spise. Og vi har nogle super dygtige landmænd, som kan rigtig meget, og vi har et fantastisk smørhul af et landbrugsland, som jeg slet ikke synes, vi bruger dens fulde potentiale på. Der skal jo ret mange hektar til at dække markedet. Det er jo vildt meget mad, der bliver, når du spiser direkte fra afgrøderne. Også sådan en lille mark her med grøntsager, de giver jo vildt meget mad. Og der bliver jo vildt mange linsedeller af 1 hektar. Helt vildt mange. Jeg ved, mange der bliver. 30.000 sådan. I forhold til hvad? I forhold til, at der kunne blive 10 grise også. I dag er Jørgen Tranberg altså gået på pension og har solgt det meste af jorden. Der er 2,3 hektar her, som har været økologisk i 8-9 år nu. Noget af det drives i dag af en økologisk tjekkisk grøntsagsavler. Så har han jo så de drivhus herovre, og dem har plantet han så salat i, når han kommer i februar måned, og så sælger han frisk salat ude i vejboden i starten af april. Og resten af kongeriget, de importerer jo fra Spanien eller Afrika også. Så vi kunne jo lige så godt dyrke salaterne herhjemme. Men selvom der ikke længere dyrkes linser hos pioneren på Samsø, og han laver selv alle planterne, han køber kun frø, har Ditte i virksomheden i Skader aldrig haft et større udbud af danske linser og bælgfrugter. Nogle gange, når min far han sidder, så siger han sådan, men det kommer til at tage så lang tid. Det kommer til at tage så lang tid. Så siger jeg, nej, altså prøv at se allerede, hvor meget vi har nået på 6 år, fra vi startede med linserne til Samsø. I år er der blevet høstet bælgfrugter på Sjælland og på Fyn og på Falster og på Bornholm og i Vestjylland og i Nordjylland og på Norddjurs og ved Randers og alt det, jeg ikke ved noget om også. Så vi er jo kommet rigtig langt på 6 år. Men der er også sket rigtig meget ude ved folk og i køkkenerne og de store køkkener.
Men det er jo altid spændende, hvor det skal starte henne. Men i Linser for livet handler det for Ditte ikke kun om at sælge varer. Virksomheden har i dag flere ben, som gør, at hun i dag kan arbejde fuld tid og leve af det. Jo flere ben ens virksomhed har, jo mere stabil er den også, jo mere sikker er den også. Så udover at jeg har produktet, så har jeg jo så min webshop selvfølgelig, og min aftager, men i det, at jeg har været køkkenleder og har været vant til at arbejde med bælgfrugter og har en uddannelse i ernæring og sundhed, gør, at jeg også har et grundlag for at undervise. Så jeg startede egentlig med at lave noget undervisning for Aarhus offentlige køkkener, både institutioner og plejehjem og så videre. Og det har været super fedt at få dem imellem hænder, fordi at jeg jo har kendskab til, hvad for nogle problemstillinger de også står i. Jeg har også lavet workshops herude på min gård for private mennesker, men også for virksomheder og så videre, som gerne vil ud og have en oplevelse og lære noget. Jeg holder foredrag. Jeg har fundet ud af, at der er sådan et 2 timers inspirationsaften-koncept, som fungerer rigtig godt og som passer ind i folks økonomi og travle hverdag. Foredragene, der måske senere også bliver til workshops i det rå rum på gården i Skader, har fået et lidt overraskende publikum. Deltagerne blev ikke først og fremmest de unge klimabevidste, men ofte deres forældre og bedsteforældre. Da jeg startede med at lave det her lyserøde linsemel, så tænkte jeg, at det er de unge og det er børnefamilierne. Det er dem, der ved det. Men jeg vil sige, at min mors generation, eller de her damer mellem sådan 50 og 70, det er mit største publikum faktisk. Og de har bedre tid. Der er mange af dem, der faktisk har en fin økonomi. Der er mange, der kommer med en historie, hvor det er et barnebarn eller en svigersøn, som enten ikke spiser kød, eller gerne vil spise mindre kød, og de vil gerne gøre noget godt for dem, når de kommer på besøg. Så vil de gerne imødekomme dem i deres behov. Men de ved ikke, hvad de skal, og de er sådan lidt, hvad skal jeg så lave? Og siger, du kan jo lave de her grøntsagsstiller, for eksempel med linsemel. Det vil de gerne, det kan de overskue. Og så prøver de det af, og så smager det jo godt. Så tit så ender det jo faktisk med, at mormor og morfar så også begynder at spise grøntsagsstiller, fordi det smagte jo godt. Og det er jo også det, der skal bære det. Vi kan ikke spise bælgfrugter kun for klimaets skyld, eller det skal smage godt, og du skal have lyst til at spise det, så du får lyst til at spise det igen, og det giver mening. Pioneren, virksomhedsejeren og iværksætteren Ditte Tranberg sælger altså ikke kun bælgfrugter og linser, men arbejder målrettet på den holdningsændring, der skal skabe efterspørgsel på fødevarer, der ikke skal gennem et dyr, før de ender på spisebordene. Det er op til forbrugeren. Jeg synes jo, at Folketinget, inden de lavede trepartsforhandlingerne, de skulle have gavnet fuldstændig over til plantebaseret mad og havredrik i kantinen i Snapstinget i 14 dage. Jeg tror bare ikke, det er den almindelige forbruger, der aftager det først måske. Fordi det skal også være noget, der lige pludselig er normalt i din hverdag. Det skal være normalt, at det er din kantine på din arbejdsplads, der serverer det, at børnene får det i børnehaven, at McDonald's også putter kikærter i deres salater. Altså, det kan godt være, at de ikke er danske, men det er en bælgfrugt, og det bliver normalt at se. Og så bliver man mere åben over for det, og så er man sådan, det vil vi også gerne lave herhjemme. Programmet er produceret af mig, Uffe Bregendal, i projektet Lær dine bælgfrugter at kende. Med støtte fra Fonden for Plantebaserede Fødevarer. Hør mere på Økopod, hvor du blandt andet kan møde flere ildsjæle fra økologiens og bæredygtighedens verden.